kæmpe godt til. High five, Awad. Fuck, hvor det her nice, mand. Hej Danmark. Jeg er så stolt som dansker og som syrer af at stå her. Jeg er så stolt over, at vi modtager krigsflygtninge, for vi modtager ikke migranter. Og jeg er så stolt over, at det er jer, der modtager dem. Jeg vil fortælle en historie fra Syrien. Jeg vil fortælle en historie, der starter med Ahlan wa Sahlan. Ahlan wa Sahlan på arabisk betyder velkommen. Det er sådan, vi modtager folk, når folk besøger os i Syrien. Vi siger Ahlan wa Sahlan, velkommen til vores land. Det er det, vi gør i Danmark også. I 2009 tog jeg 2 veninder til Syrien. Vi vandrede igennem Damaskus' gader. Vi blev budt på kaffe alle steder. Vi skulle gå igennem de her gamle Damaskus-gader, der lignede Aladdin-film. Vi skulle smage på kaffe ved kardemomme. Vi skulle sidde ned hos alle. Alle inviterede os til middag. Alle vil gerne være vores venner. Og de her 2 danske piger, Signe og Sofie, de blev budt velkommen i et Syrien, som de stadig husker. Et Syrien, som de stadig føler er deres hjem. For hvad er et velkommen? Et velkommen er et smil. Det er kaffe. Det er venskabsfamilie. Det er venner. Og det er det, vi også gør i Danmark. Og det er jeg så stolt af. Jeg er så stolt af jer. En af mine venner, som jeg mødte under de her velkomsthilsner, var Ahmed. Ahmed var en fyr, der var 25 år dengang. Jeg også var 25 år. Ahmed og en masse andre unge syrer gik med drømmen om at vælte et diktatur, der havde regeret Syrien i 40 år. Et diktatur, der stiltiende havde massakreret det syriske folk i torturfængsler. Men det var dengang i stilhed. Det var dengang Syrien var besat af sikkerhedsstyrkerne. Det var dengang Ahmed og jeg ikke turde trække vejret i Syrien. Vi turde ikke sige Assad imod. Men tiderne har ændret sig, og nye vinter er kommet over Syrien. Folk som Ahmed gik på gaden i fredelige protester for at sige nej til diktaturet. For at sige ja til demokrati. For at sige ja til frihed og lighed for hele det syriske folk. Det var venner som min ven Ahmed, der besatte de syriske gader. Men det var også venner som min syriske Ahmed, der blev glemt af hele det internationale verdenssamfund i 4,5 år nu. Det var et internationalt samfund, der på veto ikke vil ind og beskytte det syriske folk fra Assads massakre eller fra ISIS massakre. Det er det folk, der flygter nu. Det er det, de flygter fra. Når Ahmeds modstand i de syriske gader var på gaden, der tav vi. Da Ahmeds far, som var i et blokeret område, døde af en blodprop, fordi der ikke var medicin, der tav vi. Og da Ahmeds venner i Aleppo blev flænset af tøndebomber, der tav vi fandme os. Men nu, når Ahmed, som er en af de overlevende, vandrer igennem Europa for at skabe sig et nyt liv, så tiger vi altså ikke. Det gør vi bare ikke. Vi byder ham velkommen. Europæiske byer løfter nu Europa. Det løfter det op til anstændighed, til menneskelighed og til støtte for det syriske folk, til støtte for enhver, som flygter.
søger en værdig tilværelse. Lad os være det her niveau. Lad os sprede det her niveau som ringe i vandet. Helt vejen ind til Christiansborg, hvor de sidder bag deres kalkulerede taburetter. For det går vi ikke op i. Vi går op i mennesker. 40.000 mennesker er her i dag. Danmark har taget imod 15.000 mennesker de sidste 2 år. Cirka så mange her har Danmark taget imod de sidste 2 år. Det er det, vi brokker os over. Det er det, vi ikke vil tage imod. Jeg håber,